Hej, her er biltesteren og den nye Audi e-tron. Vi er der, når du har brug for os. Og sørg for, at du kommer hurtigt videre. Book service efter syn på dinbilpartner.dk. E-tron er den vigtigste bil for Audi i årevis. E-tron er jo Audis debut på det vigtige marked for elbiler, så derfor må e-tron for alt i verden ikke fejle. Og det gør den heller ikke, kan jeg lige så godt sige med det samme. Der har været og er fortsat sindssygt meget hype omkring Audi e-tron. Jeg mener, at inden den overhovedet kom på markedet her i Danmark, så var der mere end 500 forhåndsreservationer på den. Så den skal nok komme til at sælge rigtig godt her i landet. Den er bygget fuldstændig op fra bunden, som en elbil nu skal, men i modsætning til så mange andre el- og hybridbiler, så ligger batteriet i den her ikke i bagagerummet, men helt nede i bunden. Og det er altså med til at sende køreoplevelsen i den positive retning, og samtidig ikke tage plads i bagagerummet. Men 700 kilo vejer det her 95 kW batteri, som så sender e-tron samlet vægt op på små 2600 kilo. Og det betyder, at jeg kører i en ret tung bil, så du må ikke forvente, at e-tron den kører sporty. Dels fordi den har den her ret tunge vægt, men også fordi, at e-tron mest af alt minder om en crossover Q5. Og det har Audi selvfølgelig valgt, fordi at de her crossovers og SUV'er er det, de ved, at vi som forbrugere gerne vil have her i 2019, 2020, 2021 og årene fremover. Jeg sidder højt, og som altid i en Audi er sædekomforten helt i top. Jeg gider slet ikke køre stærkt i Audi e-tron. Jeg har det bedst med at køre de her 110 km i timen ude på motorvejen, ellers så koster det også alt for meget strøm. Men de her 110 km i timen, det synes jeg passer rigtig godt til e-tron. Også ind i byen, der er den yderst komfortabel, og så er den imponerende støjsvag. Det er virkelig rigtig godt skruet sammen. Audi lover, at batteriet har en rækkevidde på 410 km, og det skal du tage for gode varer. Jeg har ladet og tømt batteriet 2 gange i den tid, jeg har kørt i e-tron. Og første tur, den kørte jeg 389 km, og anden tur, den tog 381 km. Nu er det selvfølgelig dansk højsommer, og det betyder alt andet lige noget for rækkevidden, det er jeg ret sikker på. Så jeg gad godt prøve e-tron i dansk vinterkulde, hvor man må formode, at rækkevidden den er noget kortere. Og her er det så, at rigtig mange elbilskeptikere de kommer med den her evindelige, ja, rækkevidden den er jo nok for kort til mig. Men hey, hvor tit er det lige, at du har brug for at køre mere end 300-400 km i et stræk? Ja, det er selvfølgelig rigtigt nok, siger de små undre, når jeg kommer så med det næste trumfkort. Det tager 100 år at lade en elbil, det gider vi ikke vente på. Det ved jeg ikke, om det gør. I hvert fald ikke den her. Audi e-tron kan lades fra bund til top på 40 minutter via et 150 kW ladekabel. Og så prøver de endnu en gang med den, de altid kommer med. Du må ikke trække noget i din elbil. Vi skal til Harzen i Pinsen, når vi skal længere sydpå i sommerferien med vores campingvogn, og det kan vi ikke med en elbil. Jo, det kan I faktisk godt, hvis I vælger den her, fordi Audi e-tron må trække 1800 kilo på krogen. Så ved I ikke rigtigt, hvad det skal sige. Nu er der desværre ikke anhængertræk på den her, for jeg kan godt vide, hvad det gør ved rækkevidden med en 1700-1800 kilo på krogen. Men uanset hvad, så begynder det at ligne noget, for ellers så gjorde Audi det ikke. Ellers minder kabinen rigtig meget om kabinen i for eksempel Q7, A6 og A7 osv. Og det kan jeg rigtig godt lide, fordi der er nemlig tænkt over tingene sådan for alvor. Og det er gjort super intuitivt og frem for alt brugervenligt, og det tiltaler mig rigtig meget. Sådan er det også i den her e-tron. Og hey, se lige de her sidespejle. Eller spejle er det jo ikke engang. Det er små kameraer, som filmer bagud, og så viser det på de her monitorer i begge sider. Skidesmart og en fed gimmick, som jo også gør noget ved vindmodstanden, og det er jo vigtigt, især i en elbil. Det er måske en lille smule bøvlet sådan at kigge nedad, i stedet for at kigge ud i spejlet, som vi jo gør, når vi skal se, hvad der sker bagud. Men det er kun et spørgsmål om et par dage, så har du vendet dig til de her spejle. De koster 14.000 kroner ekstra at få med til din nye e-tron, men dem er du simpelthen nødt til at bestille. Jeg tror heller ikke rigtigt, at 14.000 kroner gør ret meget til eller fra på en bil, hvor startprisen den er 800.000.